Hvad er det, du ligger af gang i, Emil? Jamen, jeg ligger lige og donerer mine stamceller. Det er meget stille og roligt. Ja, hvordan har du det? Jeg har det helt fint. Det er dejligt, dejligt nemt for mig. Jeg ligger stille, og sygeplejerskerne kommer rendende lige snart, jeg har brug for hjælp på noget. Og hvordan føles det, at du ligger her og redder et andet menneskes liv? Det er lidt svært at sætte ord på, at man redder et andet liv ved bare at ligge stille. Men bare det, at man gør en forskel for andre, det synes jeg betyder meget. Og hvor længe har du været bloddonor? Siden jeg var 18, så godt og vel 10 år. Og så blev du også stamcelledonor? Ja, det er ved at være 3-4 år siden måske. Sådan lidt ved en tilfældighed. Den tilfældighed gør så, at der er et andet menneske, der kan leve. Tilfældigheden, det betyder meget. Bare man tager skridtet.